Hej og velkommen. Først så vil jeg sige, hvis ikke du allerede har gjort det, så vil det betyde meget, hvis du vil abonnere på vores kanal. Ellers så kan du finde det fulde materiale sæt til den her flue inde på min webshop. Den hedder nordicanglers.com. Den flue, vi skal binde her, er en guldbasse, som er en virkelig, virkelig fremragende kystflue. Nem at binde, en god begynderflue også, som både kan fange en masse fisk på kyst, men i særdeleshed sikkert også i put-and-take. En fremragende lille flue, og her kommer videoen af, hvordan den bindes. Her er den så, guldbassen, som vi skal binde nu her. Det er en relativt simpel flue, som sådan set er meget lige ud af landevejen. Vi skal bruge noget fluetråd i flueorange. Så skal vi bruge nogle karmasankroge i den, der hedder 270. Det er sådan en bruneret dobbeltkrog. Og det skal være i en 10'er eller en 12'er. Jeg har taget en 12'er her. Det er en fremragende krog, og det som er ideen med det her er, at den, fordi det er en dobbeltkrog, så har den i teorien en bedre krogning af det, som Anders Schultz har oplevet, ham som er ophavsmand og opfinderen af guldbassen. Det er sådan set stille og roligt. Vi kører bare derud af, og fordi jeg binder den på en størrelse 12 her, så vil jeg ikke bruge belastning på den her. Det kan man sagtens, og det er måske også fint at gøre, hvis man kunne finde noget. Skal I se her. Her var noget 0,15. Det er vigtigt, at det ikke er 0,20 i hvert fald. Vi kan godt putte lidt belastning på her. Bare lige en lille smule her på den forreste del af den. Fordi vi skal ikke have den her til at blive for kraftig. Så går det ud over kroningsegenskaberne på krogbøjningen. Så en lille smule non-lead wire. Og så skal vi sådan set have blandet noget guld og noget kobberdubbing. Der er en længere historie om, hvordan og hvorledes den her var kobberbassen, og så fik ham her Anders, han fik noget forkert leveret fra en butik, og så prøvede han at blande det lidt sammen, og så var det i hologuld, og det så helt vildt fantastisk ud. Men problemet er, at dem, som lavede ice dub i holografisk guld, de er stoppet med at lave det, så vi bruger almindelig guld i den her. Jeg har snakket med et par forskellige af de amerikanske leverandører faktisk af det her. Netop da jeg skulle til at binde den her video, for at få dem til at se om ikke jeg kan få produceret noget holografisk gulddubbing igen. Nu har jeg blandet det sådan cirka halv af guld og kobber, og så tager jeg et lille bund af det her, og binder ind, sådan så jeg får en lille smule hale på den her. Det synes jeg ser fedt ud, og det kan jeg faktisk ikke huske, om det er en del af det oprindelige mønster. Men bare sådan en lille bund her, sådan så den får en lille fin taperet hale. Den skal ikke være ret lang, da det her jo i sagens natur er en relativt lille flue, men bare lige så den får en lille smule, og oven i købet, så selvom den der er relativt kort, så hiver jeg, nipser jeg den lige mindre. Sådan der. Så bare så man har en lille bitte hale af dubbingen her. Det er jo den der af. Og der kører lige lidt bindetråd oven i vores non-led wire her. Og tilbage. Og her, der, når det er en dobbeltkrog, så skal man jo passe på, at man ikke kommer til at skære sin tråd over. Det skal jeg nok komme til et par gange eller to i løbet af den flue her på krogspidserne. Så laver jeg en dubbinglykke. Sådan. Jeg håber meget, at nogle af de her folk vender tilbage, så vi kan få, fordi jeg har faktisk også selv savnet holografisk gulddubbing. Og jeg snakker med dem om måske at få lavet det i alle mulige andre farver også. Det kunne være super, super fedt. Så skal vi have lagt noget dubbing ind i vores dubbingløkke. Og der tager jeg bare den samme, altså den måde, jeg har gjort det på, er simpelthen bare at tage dubbing her, og så mixe det sådan her rundt her med guld og kobber. Halv. Der er ikke nogen hack, ikke noget som helst. Det er en relativt simpel, relativt billig og meget, meget velfiskende flue, den her, som på grund af dobbeltkrogen skulle kroge ekstra godt. Sådan der. Så er det bare at tage sin... min stol knirker lidt. Det er ikke, fordi jeg sidder og prutter. Det er, jeg skal have fundet mig en ny stol. Nej, nu kan jeg selvfølgelig ikke få den til det, når jeg skal på kommando. Så spænder jeg min dubbing her. Den orange tråd herinde mellem dubbingen ser faktisk også rigtig, rigtig fin ud. Sådan. Så sørger jeg for at få dækket op. Den skal ikke være så voldsomt dresset, så det skal ikke ligge sådan 100% helt fuldstændig nødagtigt tæt op af hinanden, det her. Vi skal bare have dækket krogen godt og grundigt. Og da det er en dubbinglykke, så er den altså relativt stærk. Nu kan I godt se, selvom jeg brugte så lidt dubbing, som jeg gjorde, så har jeg brugt alt for meget alligevel. Så pillede jeg lige lidt af den ud. Det kan man nemlig godt undervejs her. Sådan. Tørner vi lige et par gange her op ved hovedet. Åh, men
stikker sig. Når man holder dubbingen tilbage her, så stikker man sig altså på de her dobbelt kroge her. Og så, så binder jeg min dubbingløkke fast helt hernede op ved øjet. Sådan der. Klipper jeg dubbingløkken af. Får der lige hele herligheden tilbage, uden at komme til at bløde alt for meget. Og laver et fint lille flue orange hoved. Jeg har brugt den, jeg tror det er en 12-0 den bindetråd her, en 10-0 Vevus vil også være fin. Vevus laver nogle virkelig, virkelig gode fluetråde. Det er klart dem, jeg vil anbefale, dem jeg bruger mest. Sådan der. We're finished done. Så skal den selvfølgelig lige have lidt lak eller lidt sekundenklæber, og så er guldbassen sådan set færdig. Den her behøver jeg faktisk ikke engang kratse voldsomt meget ud. Den er sådan set lavet good to go. Jeg fik præpareret mit materiale rigtig, rigtig fint med dubbingløkken. Og der er den så. Et styks guldbasse. Håber den kan bruges. Det er i hvert fald en flue, som jeg synes, jeg ser omtalt mere og mere rundt omkring. Tak fordi I kiggede med, og knæk og bræk.